Hej, jeg hedder Jørgen Bladefod, jeg er fotograf, og jeg er dommer i Picture the Music, som er en landsdækkende udstilling, som er en overinddraget landsdækkende udstilling, som kommer til at foregå under Copenhagen Photo Festival. Og jeg håber, I ville bidrage med nogle rigtig dejlige billeder. Søren Solkær fortæller jo, at han gerne så nogle billeder af nogle musikere, måske, og nogle fede portrætter af nogle musikere, og nogle bands og sådan noget. Ikke kun bands, der spiller, men også billeder af bands. Jeg kunne godt tænke mig, at vi prøvede at drage nogle... Jeg kunne godt tænke mig at se nogle flere billeder af folk, som har nogle oplevelser omkring musikken. Det kunne simpelthen være billeder af derhjemme fra stuen, ligesom jeg selv nogle gange gør med mine unger, der står og danser derhjemme. Det kunne være billeder af nogen, der nyder musikken, sidder over i sofaen og lytter til noget musik. Det kunne være fra en festival eller fra en koncert, hvor I har taget billeder af folk, der står og danser eller nyder et stille øjeblik med noget musik. Det kunne også være klassisk musik. Det behøves ikke kun at være rockmusik eller rockbands. Det kunne også være klassisk musik. Hvad hedder det? Men prøv at se, om I kan finde de der magiske øjeblikke, som ikke kun er et billede af en, der står og lytter, men at vedkommende lytter og måske har et flot lys på sig på samme tid. Eller at der er en fantastisk situation, måske er der oven i købet en, der er så optaget af det, og så inde i det, at vedkommende måske kniber en tårer, who knows. Det er der jo nogen, der kan. Det synes jeg kunne være rigtig spændende, og jeg håber, I vil sende nogle fede billeder til os.